alle sammen, Karlskrem, det kan være i dag. Der spiller Roblox Murder Mystery 2 som den første Roblox video. Så ja. Og min tredje video. Okay. Okay, han flyver. Han flyver. Hvordan kan han flyve? Okay, det er en kæmpe bug her i. Hvis jeg bare lige kan komme op på ham, det var sejt. Det er ham der på militærbasen. Ja, der er en militærbase her i. Okay. Det her er Murder Mystery 2, som jeg har sagt. Og hvis I skulle være i tvivl, hvad det går ud på. Det går ud på. Eller, det kan jeg fortælle nu, når jeg kommer i gang med spillet. Men jeg vil faktisk rigtig gerne trade med jer. Kan jeg trade med dig? Jeg vil trade med dig. Kan jeg trade med ham her? Det kunne jeg godt. Okay, så skal jeg bare lige vente på en acceptere. Lige se hvad han har i den tøj mens. Den der kniv der. Nej, den der kniv skal jeg så meget have. Jeg vil gerne have den der. Han er den der cherry kniv. Nej, det har han ikke. Nej. Det var i gang nu. Okay. Jeg er innocent. Okay? Innocent, det er nogle folk, der går rundt og prøver så at hjælpe sheriffen med at finde morderen. Så og hvis jeg ikke når, så bliver sheriff og det er det morderen. Gem mig. Jeg ved ikke om jeg kan gemme her. Tror jeg ikke. Hvor er han? Lige der. Ja, han har opdaget mig. Nej, han har ikke opdaget mig. Hvor heldigt. Oh my god. Hvor heldigt. Det dummeste genstå. Det må være sheriffen. Det er det ikke. Jeg tror han holdt den bånd. Ja, det her det er faktisk den anden video jeg optager, men den tredje video der kommer ud på min kanal. Og det endelig ser min anden video der er ude på min kanal, så synes jeg altså at I først lige skal tjekke min første video ud, altså beskrivelsen. Den skal I se først. Så beskrivelsen af min første video skal I se først. Så jeg vil så gerne kunne trade med ham der, så vil jeg gerne have den der Alex knife. Så giver jeg min cherry knife væk. Fordi den kan jeg se at han ikke har. Den har 3 stykker den der Alex. Altså, jeg føler mig rigtig tryg ved at bare stå her. Jeg kan ikke se ham nogen steder der. Det kan faktisk godt være, at kniven, den er, at chefen er blevet dræbt. Det håber jeg ikke. Så, shit. Nej, pis. Jo. Jeg skulle spørge. Nå, nu vil jeg faktisk gerne tror han er FK, så ja, han er FK. Han var godt nok kedelig, så Yippie!
Jeg vil gerne lige se om han der... Nej, jeg vil ikke trade med ham nu. Og han den der Alex Knife. Så har vi 3 stykker af dem. Og han har mange af dem. Han har en cherry knife. Det håber jeg ikke han har. Cherry knife eller soda gun. Det er dem jeg håber han ikke har. Det må jeg lige kigge efter bag. Okay. Instant. Hvad? Innocent. Ja, innocent. Men jeg skal... Okay, sådan der, jeg har en... Nej, jeg vil rigtig gerne... Jeg kan lige kigge hans inventory igen. Han har juice, han har loft, den var jeg faktisk ved at få. Han har cherry. Jeg håber altså ikke, han har den der soda. Jeg må ikke have den der soda. Eller... Nå, okay, der kommer mor der. Jeg havde en valg. Den kom lige mod mig. Morderen vandt. Inventory. Og jeg har den der soda. Jeg må ikke have den soda. Jeg bliver så ked af det, hvis han har den. Han har så mange af de der sketch. Og så... Og den er så... Den... Okay, vi er innocent igen. Det var nok kedeligt. Men der er også kun 5% held for at vi bliver... eller 5% chance for at blive morder. Så... jeg kan lige kigge videre. Jeg gider ikke trade med ham nu. Men han har ikke den soda. Yes. Oh, fake gun. Han har fake gun. Ej, hvor fedt. Hvor mange. Hvem er det der? Hvad er det? Jeg går der herover. Jeg vil faktisk gerne spørge ham, om jeg kan få, eller hende. Jeg ved ikke, hvem det er. Han er en dreng eller pige. Men jeg vil spørge personen om, jeg kan... få en Alex Knife. På en soda gun. Så... ja. Det håber jeg selvfølgelig, jeg får. Her. Nej. Nej, den. Nej, ikke. Når hvis I skal zoome ind, så er det, altså uden at bruge den der musse map 3, så er det O for ud af, og så I for et. Der står stadig, why are you ignoring me?
Er morderen AFK eller hvad? Hvad? What? Jeg tror også morderen er AFK. Nej, det var her. Jeg gemmer bag der. Ej, det vidste jeg faktisk ikke. Men det gør jeg ikke. Nå, hvad? Og nu skal jeg lige se om... Okay. Jeg prøver lige at trade med ham her, fordi jeg har set han er op igen. Soda. Ja. Skid. Du må også gerne få en søge. Du må også gerne få en der. Hvad? Han gad ikke? Hvorfor? Innocent. Hvad? Innocent. Nå ja, Nå ja, chefen prøver så at dræbe morderen med sin gun. Og hvis chefen dør af morderen, og morderen skal prøve at dræbe alle. Hvis chefen så dør af morderen, så er det så godt, der er nogle heroes, altså internet, som der så kan tage gunnen, og så skyde morderen. Så optager jeg egentlig. Okay, det gør jeg. Så ser. Nej, jo. Jeg optager skam. Jeg troede faktisk lige, at jeg ikke optog. Jeg vil så gerne trade med ham. Han gider ikke trade med mig. Jo. Og ham her. Jeg håber, at han har en af dem. Han har en dodge, men det kan en. Jeg har ikke nogen af dem, jeg gider have. Hvem er ham her? Han har en, så han har to Alex. Okay. Han har også to coins. No. Okay. Altså jeg prøver at få de knives. Det er dem, kunne jeg rigtig godt tænke mig. Jeg håber, jeg får dem. Hvad laver jeg? Innocent. I gider ikke være innocent. Jeg gider ikke være innocent. Der er større chance for morderen. Okay. Håber, der er en eller anden, der dør med det samme. Han er FK. Det er et... Okay, jeg har fundet morderen. Jeg har fundet morderen.
Morderen er fundet. Nej, nej, det var morderen. Jeg troede ikke, det var ham. Det kunne være fedt at få en usynlig kniv. Det kunne altså være ret fedt. Så kan vi få det. Så Lily. Nej, så er der en sub, nej. Så må han have lidt. 2 Alex, 2 sub. Okay, han har alle slags. Han vil jeg på at trade med. Han har lol. Han har 2 dennes. Det er nu ikke dem jeg går efter. Accept. Nå. Der døde hele lige for mig. Men hans sodagun, den gider faktisk ikke af mig. Den gider ikke. Det er det, der sker. One Alex knife. Jeg har faktisk ikke engang set, hvad han har. En Alex knife. En så jo. Innocent. Hvorfor siger jeg det altid forkert? Innocent. Det er det sådan, man siger det. Og I må gerne skrive noget i kommentaren, hvis at videoen bliver alt for lang. Jo. Yes. Jeg troede ikke på min morderen. Nå, han er AFK. Hvorfor har alle sådan nogle? Alle har bare de der knives. Alle sammen. Ja. Han har ikke noget spændende. Master Chief 11. Han har heller ikke noget spændende. Hvem er ham her? Jeg vil så gerne blive morderen. Men Innocent igen. Ikke team. Ikke så murder mystery fungerer. Team? Nej, det. Nej. Okay, hvem er morderen? Det er hende.
Det er hende. Det er hende. Det kan kun være hende. Det er perfekt, det er spot. 25 kun. Jo, koster 50 rig. Jeg vil gerne lige se. Inden vi tager den her på den her person nu. Ja. Nej, det var den person, jeg sagde. Det var en sokkniv. Eller sokknife. Så. Oh, fuck. Oh, yes! Dark næsten. Eller lille ting. 2 cherry knives, så kan jeg give en cherry knife. Okay, jo. Little life is cool. Inventory. Jamen, cherry knife. Ja. Cherry. Han har en cherry. Okay, nej, han har en cherry. Nej, okay, det gør han ikke mere. Innocent. Er jeg innocent, eller hvad er jeg? Jeg tror, jeg er innocent. Det er jeg. Jeg er innocent. Jo. Jeg hader altså, jeg er innocent hele tiden. Nej, det er rigtigt, den der oil knife kommer nu. Ej, det er lyst, det er lidt creepy as fuck. Ja, jeg tror... Nej, jeg vil ikke morderen. Yeah, lad os efter ham. Vi finder det bedste land sammen. Okay, den åbner sig selv. Og nu lukker den. Der er så mange, der kan være mordere. Der er også så mange, der kan være chef. Eller sheriff. Jeg glemmer altså altid det sheriff. Så... Nej, jeg vil gerne. Det er så meget morderen. Det er så meget morderen. Okay, det er ikke morderen. Hvem mand? Hvem er det? Det vil jeg gerne lige have at vide. Okay, nu er min taske fuld igen. Shop, jeg har 35 nu. Okay, herinde. Det er et godt sted at gemme mig. Ja, jeg gemmer mig lige her. Der er ingen op der nu. Nå, okay, det var så. Whoever is AFK is the... Det kan faktisk godt være. Men det er der AFK, det er morderen.
Det kan faktisk godt være. Sniper. Emily Sniper. Kan jeg trade med ham? Vil han trade med mig? Det vil han gerne. Kan jeg give ham cherry? Hvad? Nej, den synes jeg altså ikke, han skal give mig. Nej, han gider. Jo. Jeg tror godt nok, den her episode har været, rigtig lang snart. Og selvfølgelig slutter den snart af. Jeg kommer op. Jeg kommer derned. Nej. Jeg slutter snart episoden her. Lad mig først ind. Og jeg er smart. Smart. Wee. Er han der? Er der nogen her? Nej, lad mig dræbe ham. Elevatoren, jeg vil så gerne ned i elevatoren nu. Nu er det stykker jo. Jeg hopper op i skakten igen. Au! Dræb ham. Dræb. Nu er klar. Nej, dræb ham. Skud ham. Hvad? Haha. Prøv. Hun tror, at det er mig. Eller hvad? Jeg hopper væk. Ses, jeg skrider. Okay, er det fest her? Lad mig komme med her. Det får over. Hvor er med den? Innocent win. Og hvis jeg ikke bliver morderen den her runde her, så slutter videoen her, okay? Jeg ved nemlig ikke, hvor langt den er blevet, det kan jeg heller ikke tjekke, fordi hvis jeg går ind på mit OBS Studio, så kan jeg ikke tjekke det desværre. Det er lidt trist. Så
Okay, ved du hvad? Jeg skal bare have rigtig mange tak for at I så med. Husk nu at smide et like, inden I klikker ind på en ny video. Og hvis I kommer forbi den her kanal igen, så må I rigtig gerne abonnere til mig. Fordi hvis jeg ikke får nok abonnenter, så bliver der ikke flere videoer. Hvis jeg kommer op på de der 100 abonnenter, så sørg for at der kommer masser af videoer. Okay? Godt. Men ja, ellers så ses bare i næste video. Farvel. Men jeg vil gerne lige finde ud af, hvad mor. Nej. Jeg hopper jo på den her heldige rum nu. Det var herovre. Ja. Farvel.